Ja, okay. Den kommer jo først lidt senere, ikke? Jo, der er jeg. Nu er den på vej, ikke? Der er jeg. Men det er jo ikke så slemt heller. Nej, det er godt. Du er så. Det er reaktionen. Det var chili con carne. Lidt reaktion er der været altid. Ja. Skal jeg tage en lille mælk til dig? Nej. En pakke smør. Det vil jeg se. Smør 40. Smør hele pladen Jeg fuld. tror, jeg får hikke. Er den god? Ja, jeg synes, det smager godt. Det er godt. Den er også lidt stærk. Altså, det prøver du ikke, for det der... Ja, ikke af det. Jeg synes, du skifter lidt farve nu. Kan det passe? Det ved jeg ikke. Det kan jeg jo ikke se. Nej. Hun har ørerne det. Jo. Synet er der stadigvæk. Det er kun Robertino, der blev klæder i det her. Det var godt billigt sluppet, ikke? Jo. Men du, det kniver med at sidde stille, kan jeg fornemme. Det var en Den er, altså, sjov den er faktisk situation. lige Ja. stærk. Den er faktisk lidt stærk. Ja, nu skal du lige skille. Spis sådan en her. Der var ikke Du spiser den her, eller hvad der sagt? Det er ikke noget. Skal du have mere røber? Men den her, Var det den røde der? Nu ser jeg på ham der, ikke også? Så skal du ikke sige noget til mig om, at noget er stærkt, Erling. Jeg stod nok ikke. jamen, nu fik jeg fik det, der var nærmest dit. Ja, men alligevel. Du får den bare selv. Okay, det er godt. Hjælper det? Det var imponerende, at han overhovedet kunne sige, vi må slutte nu, eller sådan noget. Jeg synes også, Du skal ikke være ked af, at den nye bil kommer snart. Jeg tror, det ikke er meget over det gamle. Hundene begyndte at... Jo, han har opdaget den nye, det er også han med sidelse. Altså lidt hun spiser smør. Det dulmer så dejligt. Sådan en lurpakke, der er nu. Hallo. Ja, jamen, det er jo rart at vide, hvad det handler om. Så bakkedag, vi spørger bare. Synes du ikke, det er godt at ligesom har prøvet det? Nej. Nu synes jeg ikke. Ude i ørerne også, Robertino. Ikke når du ser sådan ud. Det er fordi, du spiste den uden kerne. Du skal prøve en helt. Ja, fik du ikke kerner? Ej, nu Ja. Ja, hallo. Det der er ikke chili claus, men den stærke er den gule. Altså, spis den røde først, og så tag den gule. Nå, må vi kun have en jo. skal kun have en. Ej, du tager bare den røde, Helle. Den er flottest. Nej, jeg prøver også. Hvad? Ja, nu bliver kylling igen. Ja. Er det kun mig? Ja. Jeg synes, det borger lidt for stærket, når han har engangshandsker på. Jeg ved ikke, jeg har prøvet det før nu. Krise græsser. Du skulle måske sidde derovre, så var hurtigere til toilettet. Hvad siger du? Skal du så have den her? Okay. Jeg synes heller mere stille, end hun plejer at være. Jeg synes godt. Skal du have den så? Ikke så stort et stykke. Hvad med det der? Skal du ikke klappe dig på ørerne? Klør ikke ørerne nu. Men det Så kommer tager nok jeg af den. Hold nu. Kæft, det er meget. Gør det. Så tager jeg den her. Skal du ikke prøve? Den er lun. Ja. Ja, Så skal du have den gule, Helle. Du er slet ikke kommet i gang. Den brænder bare det. Nej. Hvad vil du have? Ulla, kom. Kom og sit. Du siger, kom så, men
kan jo ikke sidde. Den smager... Det smager lidt frisk, ikke? Har vi mælk, så kan den følge? I don't know. Den smager... det går på tåren. Det går på tåren nu. Det er ikke jeg. Jeg er så ikke ked af det, men... Ej, hvor er det varmt. Jeg skal ikke have Altså, jeg synes, man får en lille smule kigge. Går det? Er den gule, du har? Du tog bare et lille stykke. Så giv mig det. Hvordan gør du det? En kylling. Nok. Når Chili Claus kan, så kan jeg anden måde. Helle skal have... Det i vand. Værsgo. Det er ikke så stærkt. Du Nej. udlader mig gerne. Kom så, Ulla. Jeg filmer dig. Lidt mindre. Den der smager jo ikke. Er der nogen, der vil fortælle mig, om den her den er stærk? Den er ikke stærk. Det kan den ned i halsen. Er den her stærk? Nej. Jeg har spist den helt. Med kerner og hele Det lortet. er helt findet. Ulla, det er vindstykke 5. Pas på. Den gule. Den har efterbrænder, eller hvad? Jeg har efterbrænder. Den sviger. Ej, lidt mere. Kom nu. Kom så, Ulle. Ja. Ja. Nej, Var det en gyld? Nej, Nej, kom nu. jeg er sent. det her, det er god chili. Jeg tager slet ikke tænke på, hvad vi andre spiser. Hvad farve har du? Du har jo ikke engang taget af den. Du har ikke engang taget af den. Jamen, det er fordi, jeg ikke... Altså, meget... Kører den godt, nuller den godt mellem fingrene, og så kløter i øjnene. Så skal vi se. På toilettet, du tager det godt. Her var mange, du vil komme med endnu en forsættelse. Men det er kun Hvad med dig, Gytter? Nej, Var det... Jeg synes, jeg kan mærke bedre. jeg græder nu i flere dage efter. Sådan ude på siden af tungen. Hvorfor døber I den i? Det er godt Chili Claus. Men det er jo også helt frisk, fordi Jamen, det jeg hvad fik kunne af det dig da sidst, være? det er ikke så stærkt. Den er meget lille. Værsgo. Var det klart det? Hvorfor siger du ingenting, Robertino, du har selv lagt op til det her. Robertino, vil du have en bid min? Nej, jeg prøver det op. Er det fra din Simpelthen så streng. Det sviger ind i munden. Du må godt tage på den. Den er meget hvorfor frisk, får man ikke dejlig. af det? En styrke 7. Chili Claus også. Det er styrke 7. Styrke 7, ja. Og her har du en 5'er. Den er altså... Skal jeg ikke starte? Altså, en 5'er, det Ja, det kan du gøre. Har I ikke noget af det der kaffefløde? Ikke mindre end det. Det var okay. Man får svarme. Jeg kan simpelthen mærke, at jeg bliver helt varm op i håret. Du skal tygge den godt. De andre har gjort. Så skal man spise 2, hvis man spytter den ud. De andre spiser ikke. Det er ikke så slemt. Jeg kan sige noget om min tunge, jeg ikke vidste, det eksisterede. Det skulle da sjovt. Men ja, Ja, for helvede da. det er da bare en 5'er. Hvad farve er det? Altså prøv at tænke på, når de spiser den der Jologia og til vindstyrke 12. Nej, det er jo færdigt det her. Og vand, det hjælper. Alex, hvad styrker det Det er her? noget andet end det Den er der, fem. de der baser, vi plejer på den Er det her samme tid. med jer? Er det samme måske? Er det den røde? Jeg skal have kaffefløde til os. Den er for stærk. Jeg skaffer noget kaffeflød. Den her er stærkere. Vil du smage den her? Nej, jeg skal ikke noget stærk. På en lille bid. Men den er lidt stærkere bare. Den er dejligt frisk. De andre har drikket kaffefløde. Prøv lige. Drikker du vand? Nej, de suger kaffefløde ud af det. Kæft, hvor er det smukt. Ej, hvor morsomt. Nå, men Helle, du er klar til en gul nu? Jeg har fået gul. Åh, Det gør det altså ikke for mig. du skal da en rød. Jeg kan godt mærke det. Den Hun siger, det kommer ud. Fik du ikke en rød også? Jeg fik først en rød, og så en gul. Ej, altså, hvor er du bare frisk. Og det prikker i ørerne, og jeg har varmen, og jeg bliver våd op i håret. Det er fedt for brændende, så man skal bare ikke meget mere, tror jeg. Men det,
Jeg tror, det er ligesom med vinterbladet. Man får sgu ligesom en kig. Ja, det tror jeg også. Men der er sådan en, jeg har en klar fornemmelse af sådan en tunge, hvordan den ser ud.